Universitetet er en væg, du spiller op imod. Det er en modstand, du skal forholde dig til. En modstand, du skal lære at elske. Der er ikke noget finere end det menneske, der svarer. Det ved jeg ikke, når det ikke ved det. Styrken ligger i at ture og gå forrest og sige, hvad man ikke forstår eller ikke ved. Og så være i stand til at følge op på det og sige, forstår du det? Når du forstår det heller ikke, jamen skal vi så ikke prøve sammen at komme til at forstå det? Det lærte jeg på Aarhus Universitet.